Velkommen til billard i verdensklasse. Vi skal følge en kamp fra de danske mesterskaber i trebandekamp, Ole. Og vi nåede frem til en semifinale. De to spillere hilser på hinanden og triller om udlægget om retten til at begynde det første sæt. Der spilles bedst af 5 sæt, og distancen er 15 point per sæt. Og vi kunne se, at det var spilleren med den gule bal, der vandt retten til at lægge ud. Ballerne er lagt på plads. 3 bander og karambole med de to øvrige baller. Og vi så lige, det var Brian Knudsen, der lægger ud her. Han har spillet med ca. 1,3 i de indledende kampe. Det er skyhøjt. Det er ikke forbavsende, han er i en semifinale. Han scorer her pænt på udlægget. Hvor han, vi ser her stille og roligt, kører triller rundt. En meget klassisk trebande point. I udlægget forsøger man at lægge godt op til sig selv. Det lykkes nu ikke helt her for Ben Knudsen. Vi kan lige kort se i bunden af skærmen, at der står pointene. Som sagt, det spilles til 15 point per sæt. Og de to nuller i midten, det er så antallet af vundne sæt, og der gælder det om at komme op på 3 sæt for at vinde kampen. Og her fik Brian Knudsen så kontra. Så det var, lad os se, rød bal ødelægger den hvide bal, stødballens kurs. Og det får så hans modstander, René Henriksen her fra Grøndal. Og han har spillet med 1,1 i de indledende kampe. Og hans oplæg her er bestemt heller ikke kønt. De to spillere spiller jo altså her som sagt om retten til at komme i finalen, så forsøger jeg at gå på tværs, men det lykkes ikke. De to spillere spiller om at komme i finalen. Og derfor vil kampen nok være præget af det. De to spillere tænker sig godt om. Og en del af spillet er, at det er jo den sværeste form for billard overhovedet. Og det betyder også, at i visse situationer vil spillerne måske på grund af, at det er en semifinale, vælge at spille meget defensivt. Og det vil sige, at sikre sig, at der ikke bliver lagt godt op. Her så vi Brian være meget uheldig. Og lige spiller i hullet. Det kunne næsten ikke lade sig gøre. Men det var selvfølgelig simpelthen ikke præcis nok. Spillerne er ikke rigtig kommet i gang på grund af de vanskelige oplæg. Her forsøger René at spille en forbande, tror jeg. Lang bande først, og så over vende. Men han kommer lige nøjagtigt for tykt på, så han ikke får fat i den korte bande. Også et temmelig dårligt oplæg, vanskeligt oplæg til Brian Knudsen. Men jeg kan bruge lige med, at spillerne skal nok på et tidspunkt komme ind og få produceret serier. Vi ser bordet om bagved, der er den anden semifinale i gang mellem Diana Lien og Claus Olsen. Vi er begge to fra Grøndal. Men ved bordet her er det altså Brian Knudsen fra Fredericia og René Henriksen, som også er fra Grøndal Billardklub. Og her får Brian scoret et rigtig flot point. Meget svært på afstand at ramme meget præcist og finde den rigtige vinkel. Et virkelig flot point her af Brian.
det flasker sig ikke. Man kan se, at alle tre baller ligger inde i banderne. Det er ikke godt. Specielt ikke. Selvfølgelig stødballen. Det hæmmer. Det frie stød. Brian forsøger at spille forbande. Den bliver lige nøjagtigt for kort. For at forsøge. Spiller to gange lang bande. Og så bliver den trukket lige en anelse for meget. Heller ikke noget specielt godt oplæg her til. Til René, han kan dog trække sin stødbald i en kvart. En kvart er tre bander, som vi ser her, er lang, kort lang bande. Og det gør han jo nydeligt, så oplægget var i virkeligheden ikke så ringe. Bare sikkert spillet. Finder hjørnet lige nede bagved. Ved hvid får spillet den ud foran sig. Får lagt rød ball ned i en gunstig position. Det er jo det, der er så djævelsk ved trebandet karambola, at man skal forsøge at styre alle tre baller. Forsøge at ud over score og lægge, give sig selv gode positioner. Lægge godt op til sig selv. Men den ser der ud til at være lidt for stor. Og det var ellers et rigtig godt oplæg her. Man kommer for tyndt på. Og så smutter ballen for langt. Man kan heller ikke øvrigt lægge mærke til det pæne tempo, som spiller det mange gange anvender. Nærmest triller ballen rundt. Her vil jeg igen se Brian Knudsen forsøge med en forbande. Spiller langbande først ud på gul bal, må det blive. Tilbage i langbande, og så finde den korte bande lige inden rød. Men det lykkes ikke. Der var kun to bander. Han manglede simpelthen den korte bande. Vi kan se det her. Nu får vi den i en lidt langsommere gengivelse. Der får den lige fat i rød bal. Og så er der kun to bander, og det giver ikke point. Men en meget langsom start her, på grund af de meget vanskelige oplæg. Det er også svært her, for René, han skal undgå kontra. Det gør han. Men til gengæld, og det var nok på grund af hans vanskeligheder med at koncentrere sig om at undgå kontra, at han ikke fandt den rigtige vinkel. Men igen et typisk defensivt oplæg. Altså René Henriksen har afleveret i princippet noget vanskeligt. Det er umuligt fuldstændig at kontrollere, hvor svært det bliver, men Brians stødball ligger den ene ende, og de to baller den anden. Det er sådan set standard opskriften på at lægge defensivt op. Prøver at spille på tværs her, tror jeg. Og det er lige ved at lykkes. Det er et rigtig, rigtig flot forsøg her. Spiller man kontraskævt. Og ned i bunden og prøver at holde ballen flad. Og så lige slå lidt op til gul ball. Og den fik lidt for meget. Kom lidt for tyndt på rød ball. Også et vanskeligt oplæg her til. Til René Henriksen, at man kan se, hvordan spilleren virkelig tænker over tingene her. Forsøger at spille en meget flad kvart. Og det lykkes. Det er rigtig flot spillet her. René Henriksen, det var meget svært at holde
Man kan se, at han kommer helt ind i hjørnet, for at den ikke bliver for lang. Og får lige nøjagtigt fat i Bidbald. Det var et super flot stød. Og René får udlignet til stillingen 2-2. Faktisk også et meget fornuftigt oplæg her. Kan køre naturligt rundt fra Bidbald. Stille og roligt og rammer meget tykt på rødvalg. Tegn på, at der ikke var nogen slinger i valsen her. Og ved at trille sig stille rundt, så har René skabt sig selv en position med gode muligheder. Har så lagt sig selv godt op. Spiller igen en kort kvart. Noget mere behageligt. Rammer igen meget tykt på hvid. Meget sikkert spillet. Skal forsøge at spille en meget svær flad kvart. Skal fange hjørnet helt inde bagved ved rødballen, og det gør han jo rigtig, rigtig flot. Men som sagt, en noget træg start, men man kan se her, Henrik, René Henriksen har fået hul på systemet, og har indtil videre lavet 4 point i en serie. Og det er også typisk trebande karambole, at man kan gå i en periode og næsten ikke få scoret point. Og så lige pludselig kommer pointene næsten ligesom i klumper. Forsøger her at spille en kvart på langs i bordet. Meget vanskeligt. Meget vanskeligt at lave præcist. Spillerne kan have problemer med kvarter på tværs af bordet, altså på den korte led. Og så kan man jo næsten sige sig selv, at kvarter på den lange led af bordet er væsentligt sværere. Vanskeligt oplæg. Brian Knudsen vælger her at spille en forbande. Jeg har en god vinkel her til at se, hvordan stødet næsten ser ud med spillerens egne øjne. Forsøger så at ramme gul bal her og glide over på rød bal, og det gør han. Og det viser virkelig rigtig flot stød. Det viser jo, hvor fantastisk de her spillere er til at Man jo er rundt på karambolebordet, kender deres vinkler. Skal her spille en meget flad kvart sandsynligvis. Holder sin bal. Det var måske lidt svært at se. Det er også rigtig, rigtig pænt stød. Jeg kan meget bedre se det. Meget låst, tæt position på gul bal, men får løst det og rammer meget præcist og sikkert på rød bal. Og får i øvrigt også lagt sig selv rigtig godt op. Det naturlige ville nok være for spilfar. Og gul bal. Men det ser ud til, at Brian vælger at støde for rødbold. Og der er ingen tvivl om, at hvis han ikke laver det her point, så afleverer han et dårligt oplæg til René Henriksen. Og det kan have noget at gøre med hans designvalg her. Men det var et dårligt valg. Rigtig dårligt valg. For kontra på
efter første bande, det er meget usædvanligt. Vi kan se det bedre her. Kommer helt forkert på rød bal, og man kan se på kontra, at det var ikke godt. Og de to spillere her er rigtig rutinerede, har tilhørt den danske elite i rigtig mange år, så de burde ikke være ødelagt af nerver. Men selvfølgelig, det er en semifinale. Det er en kamp under pres. René Eriksen forsøgte her at spille meget langt ned ad bordet fra rød bal. Man kommer lige nøjagtigt ikke over til modsat langt bande. Der ser umiddelbart ud til at være gode muligheder her fra rød bal. Kan spille rundt i måske 4-5 bander. Vælger at spille den langt. Trækker ballen meget langt. Og scorer sikkert. Her så vi så et eksempel på, hvor der faktisk bliver stødt rimelig hårdt, og det er simpelthen for at tvinge ballen til at blive lang nok. Så den kunne ikke sådan trilles rundt. Forsøger også her at spille helt ned i hjørnet, og det er svært at få den ball her til at blive lang nok. Men det var ikke noget problem for Brian Knudsen. Vælger helt bevidst at spille og lad stødballen komme og falde af fra den lange bande. Faktisk også en fornuftig valg. Problemet er her, at hans stødball ligger meget tæt på gulball, og det er ikke... Det tvinger Brian til at skulle ramme meget præcist. Og den brænder han faktisk. Kommer op for tyndt på gulball, og så slår den sig for kort ned i hjørnet. Men vi har fået noget mere gang i scoringen her, og vi ser jo så, hvor svært spillet er med, at der bliver scoret og et enkelt point, og som lidt hist og pist, og det er simpelthen, fordi spillet er så svært. Det er den sværeste form for billard overhovedet, selvom René Henriksen her får scoret for et point. Der er masser af positioner i spillet, som er meget, meget vanskelige. Vi ser her for eksempel i princippet en rigtig, rigtig god ball, hvor René Henriksen kan spille rundt for rød ball, men han skal jo passe på kontra, at rød ball ikke går ind i hvid ball. Og det forsøgte han at løse ved at gå meget tykt og hårdt på. Og så i stedet for fik han så kontra på gul ball. Man kan se her, rød ball går et sted hen, hvor den ikke går ind i hvid ball. Men til gengæld gik det ikke for stødballen. Også vanskelige sager her for Brian Knudsen. Søger måske at spille rundt fra gul bal. Det gør han.
Og der var stor fare for kontra, det undgår han flot. Og hans dødball går i hullet, som man siger, altså lige den plads, der er bag ved rødballer. Der er næsten ingen plads. Ikke heldigt, men træbande Carambola er på den måde ubarmhjertig. Det skal være præcist, ellers er der ikke point. Meget lige stilling. Man kan sige om kampen, at Brian Knudsen er favoritten. Klart. Men i og med, at det er sæt spil, så er det ikke bare en walk over for Brian Knudsen. Vi ser her, René Henriksen finder den helt rigtige tykkelse på rød bal. Og selvom hvid bal ligger langt væk fra banderne, så finder René Henriksen det med anden. Jeg er også lidt over, at han kom til at give sig selv et vanskeligt oplæg. Det ene ting er jo, at modstanderen forsøger at give en meget dårlig oplæg, men når man selv gør det, så gør det jo ikke nemmere. Forsøger at spille på tværs. Men den bliver for tyk. Den er for tykt ramt, og René Henriksen kommer ikke ned i den korte bande. Det er nogle forfærdelige oplæg, de to spillere giver hinanden, og det er til dels noget med deres spillestil at gøre. De spiller begge to. Man kan også se, at der bliver tænkt grundigt over hver stød, og man kan sige, at det defensive spiller en temmelig stor rolle i den kamp her. Og det betyder jo, at når spillerne får svære oplæg, så er det vanskeligere at komme ind og få scoret. Brian forsøger her at spille på langs af bordet, men får kontra. Men får fat i lige nøjagtigt den gule bal, han manglede, og vender sig om og siger pænt undskyld. Det var utrolig heldig point. Det var ikke slet ikke meningen jo. Hans problem var netop jo, at da han spiller fra den røde bal, at undgå kontra, det lykkes ikke. Og alligevel får han et heldigt point. Men kutumen er, at man sådan siger pænt undskyld. Men man tager pointet og fortsætter, som om, at ingenting var sket. Hun går kontra. Eksempel på, at der bliver stødt rigtig hårdt her. For at gøre ballen lang nok og præcis. Også et fornuftigt oplæg skal trække ballen, spiller under midten af hvid ball, for at komme tidligt ind i den lange bande, så ballen bliver kort nok. Meget præcist. Det er et varemærke for Brian Knudsen, de meget præcise stød. Man kan se også på et tidspunkt, prøver at lade mærke til hans stødteknik. Det, man kunne måske tro, at de bedste spillere var rimelig ens. Det er de overhovedet ikke. Det er faktisk meget nemt at se, hvor forskellige spillerne er. Brian Knudsen har for eksempel den tendens, at han fryser sin kø, for simpelthen i stedet for at trække køen frem og tilbage, som man gør for at få en god fornemmelse af den stødkarakter, som er med til at diktere stødballen, hvordan den opfører sig på bordet. Og det er jo det, der gør, at træbanden er så svært at spille, at man har jo en meget varieret stødteknik og spiller med tempo. Men, og der forsøger man at trække køen frem og tilbage
prøv at løsne op i den arm, der holder bagenden af køen. Men for at sigte og lave spil præcist, er det faktisk en fordel at holde helt stille. Vi kan se, om Brian Knudsen her holder helt stille her. Og det er simpelthen for at sikre sig, at han spiller meget præcist. Det var så ikke præcist nok. Men det er meget karakteristisk for Brian Knudsens spillestil. Men Brian Knudsen fik lavet en serie på 4 point og bringer sig fra 6-7 op på 10-7. Og vi begynder så småt at nærme os afslutningen på det første sæt. Som sagt spilles det til 15 point. Og der er ikke noget i sætspil, er der ikke noget efterstød. Jeg tror, at Ren Hansen forsøgte at duble banden her. Skulle have været ned og ramme lang bande. Men det var så skævt ramt, at han fik kontra og forkert bande. Kom alt for tyk på ballen. Jeg kan også se typisk trebandende karambole, at man går meget rundt om bordet for at kigge vinkler. I det her tilfælde vil jeg formode, at Brian spiller forbande. Så kigger han vinkler. Hvor skal han slutte henne? Det er næsten som om man forsøger at regne det ud bagfra. Hvor skal ballen ende henne? Og når man har besluttet sig for det, så man kan se, det er jo rigtig svært det her. Hvordan spilleren går rundt om bordet, det er rigtig typisk tegn på. Det er ikke bare et spørgsmål om det her er en semifinale. Det er Brian Knudsen alt for rutineret til. Det er et spørgsmål om, at det er et meget vanskeligt oplæg. Han er meget i tvivl. Forsøger at falde ned, men jeg tror, problemet her er, at han forsøger at spille meget kort, men det bliver ikke kort nok, så den skal ud og fat i rød bal og glide ned på gul bal. Men det var svært. Og en af grundene til, at der har vi det taktiske, at en af grundene til at bringe Knudsen ikke bare, selvom det måske var en overordentlig svær bal, altså med det, man kalder en low percentage shot, altså med en meget lav procent mulighed for succes, så fyrer man det ikke bare lige sådan af, fordi at risikoen for at give modstanderen alt for nemt oplæg, det er det, der bekymrer Brian Knudsen her. Arne Henriksen kommer for tyndt på den røde bal. Var ikke trukket nok. Og grunden til, at han kom for tyndt på, var, at han skulle undgå kontra med rød bal over på hvid bal. Det var det nok simpelthen det problem, der gjorde, at stødballen blev fra ham. Forsøger at trække to bander og så falde af fra den lange bande for at få tredje bande. Og det gør han jo stensikkert. Som sagt, der er ingen tvivl om, at Brian Knudsen er favoritten.
hører til den absolut top i trebandekamprolle i Danmark. Dansk trebandekamprolle er af høj international klasse. Vi ser her et meget spændende forsøg på at spille meget flat. Gul bande ned i kort bande, mellem rød og lang bande, og så op og ned af bordet. Det var så lang bande, han tog her, selvfølgelig. Meget tæt på, i princippet. Det er bare kort bande her. Men det åbner sig lidt for meget. Men her kan man se det taktiske. Det er helt bevidst, at den er afleveret sådan med et nærmest klassisk oplæg. Det er René Henriksens gule stødball ned i den ene ende, og ja, nærmest noget håbløst oplæg på grund af hvad kan jeg sige, de dårlige vinkler, der ligger mellem rød og hvid bal. Det er svært at spille forbandet, som er et naturligt våben mod den type oplæg her. Det forsøger René Henriksen alligevel. Og er nærmest ufattelig uheldig. Hvis vi ser her, den måde, han rammer helt rigtigt på rigtig side, og så skal den over have fat i rød og glide lige nuagtigt ind i det lille hul, der var om bagved. Det var bestemt ikke heldigt. En klassisk valg. Meget svær. Spiller to bander inden. Lang og kort bande. Skal have fat i rød. Og så tilbage til kort bande. Den kommer alt for tynd på rød bande. Det var ikke det bedste stød, Brian har lavet. Skal meget tykkere på rød bande der. Men det er svært og spille forbander præcist. René Henriksen forsøger nok at spille en forbande fra lang bande her. Ja, det gør han. Og så glider over og stille roligt op til hvid bal, og det gør han. Det er tyndt, men rigtig flot point her. Se, stille og roligt. Og så med det helt rigtige, den helt rigtige effekt. Og meget tyndt. Og man kan se dommeren, Henrik kigger rigtig godt efter, for der kan altså scores meget, meget tyndt i trebanden. Også en god bal her. Skal dog passe på kontra på rød bal. Vælger med vilje og spille fem bander. Det ser man typisk. Og det er et spørgsmål om oplæg. Jeg kunne i princippet gå direkte på hvid her, men på den her måde, han kommer ned fra hjørnet, så puffer han hvid bal ud midt på bordet, i stedet for ned i et hjørne. Og det giver ham selv et bedre oplæg, og det har han da også her. Fornuftigt oplæg. Kan spille en kvart. Stille og roligt. Og også meget sikker scoring. Men der har vi så, man kan se her, Ren Henriksen også. Jeg er også lidt over oplægget. Kom for lidt for kort på og lægger sig selv skidt op. Forsøger nok at trække fra hvid bal, ja, men får kontra. Men tre gode point til René Henriksen, og det er meget lige kamp her om første sæt.
kan se, Brians stødbold ligger inde i banden. Det hæmmer hans muligheder. Det er jo indlysende, at når en stødbold ligger inde i banden, der har man jo kun det øverste af ballen at ramme på, og det vil sige, en hver form for trækstød er nærmest udelukket. Forsøger måske at spille kort. Nej, han forsøger at gå direkte ned og spille flad kvart. Og det laver han, det er... Her ser vi rigtig et stød, som viser, hvor fantastisk en spiller Brian Knudsen er. Og der med det med kontraskæv og skævt og det hele, altså det er jo meget, meget vanskeligt oplæg, som Brian Knudsen her får scoret på. Og læg vel mærke til, at det var i en presset stilling. Godt oplæg. Rødbad ligger rigtig godt ned i hjørnet. Sådan position er målet meget stort. I kan se, når den kommer, hvidbald kommer rundt her. Den kan faktisk komme fra lang bande, direkte på rød, og ned fra kort bande bag om rød. Så det vil sige, at målet er noget, der ligner næsten 3-4 gange en balds bredde, og det er jo meget behageligt i trebande karambolen. Ser her, at Brian forsøger at duble banden. Rammer kort lang, kort bande med kontraskævt. Kort lang, kort. Og så falder op på de to briller. Det gør han jo helt stensikkert. Bedre at se det her. Slikker ligesom op af banderne og meget præcist. Og det giver faktisk Brian Knudsen sætbald. Og det er en rigtig god ball også. Gul ball ligger fornuftigt inde i hjørnet der. Den bør Brian faktisk kunne score på her. Nødt til at trække i rød ball. Og der har vi et eksempel, hvor den kommer fra den lange bande, altså hvor gul ball udgør et rigtig stort mål. Allerede her ved Brian Knudsen, at der bring. Og han sikrer sig første sæt med 15 point mod 10. Og da Brian Knudsen er ude i første sæt, så går udlægget over til René Henriksen med gul stødbold. Og vi kan se på indstillingen, at Brian Knudsen har bragt sig op på et sæt imod 0. Som sagt, bedst er 5 sæt. Sikker point på udlægget. Nu dækker René Henriksen her. Man kan se, hvor han har knæet op på bordet. Det er jo tegn på, at det er svært det her. Rødbald ligger helt forfærdeligt inde i hjørnet. Jeg tror, han forsøger at finde tredje bande nede ved hvidbald. Det er helt vildt spillet. Der var ikke andre muligheder. Det er utroligt, at han kan finde den tredje bande lige. Der er jo næsten ingen plads dernede ved hvidbald. Hvis han kan få den bald her kort nok, så er det faktisk også et glimrende oplæg. Men det kunne han åbenbart ikke. Men et fantastisk flot stød af René Henriksen her lige før.
Brian forsøger nok her og er meget tynd på, på rød og rundt på bordet. Jeg får kontra. Og det er jo hyggeligt svært at ligge nede i den ene ende af bordet og så og præcist op i, i den anden ende af bordet. For det er jo ikke nok bare at ramme præcist. Der skal også med stødekarakter og, og effekt for at få den rigtige bane rundt på bordet. Fornuftig oplæg her til. Til René Henriksen, han kan smide rødballen ned i, i det hjørne, hvor, hvor vi sidder og kigger fra. Og selvom den bliver kort, så kan den jo bakke op, men den bakker lidt for meget op. Det var faktisk også ligesom et, et hul. Man ser ofte her, at altså en fembande der kommer for kort, så bakker op fra hvor lang og kort bande. Men det gjorde den ikke her. Vanskeligt oplæg. Forsøgte at spille. Og dublet den lange bande. Tre bander i hjørnet, som man kalder det. Kommer lidt for tyk på. Kommer lidt for langt ned i hjørnet. Og en rigtig god ball her til, til René. Meget sikkert spillet af René Henriksen, og jeg ser et rigtig godt eksempel på, hvorfor spillerne vælger at spille rundt i, i fem bander og komme ned fra hjørnet, og så stille og roligt med tempo score, fordi ved at, at de tre baller nu ligger ude midt på bordet, det giver masser af muligheder for René Henriksen til at fortsætte spillet. Igen, stille roligt op til midten. Også en. Man kan næsten sige, at kravet til de gode oplæg, det er ud over at score. Og det kan man se, at spillerne her er meget, meget sikre i at score på det, man kalder de åbne baller. Så er kravet faktisk på åbne baller, at udover at score og give sig selv en rigtig god position. Skal jeg undgå kontra, det gør han også. Og igen. Det er rigtig fornuftigt her af René Henriksen. Rigtig god start på, på det andet sæt for, for René. Også en god ball, dog en flad kvart, hvor, hvor rød ball ligger lidt ude. Og det og det løber så lidt fra ham. Det bliver lidt for langt. Og det er et godt eksempel på, at selv kvarter her på tværs af bordet, der selvfølgelig bør René kunne score på den her, men det viser jo noget om, altså når det er svært bare på den korte led af bordet, så er det jo endnu sværere på, som sagt, på den lange led af bordet. Også en rigtig god ball her til.
til Brian Knudsen. Bagud med 5-0 i andet sæt. Scorer også meget sikkert. Falder rigtig godt af. Det var faktisk en fordel, at han ikke ramte den røde ball. Helt rent. Det er en lille smule kort. Og så glider af, og det giver faktisk en rigtig god position. Kan spille meget fornuftigt rundt her fra røde ball. Kan vælge mellem at spille dem kort og langt. Vælger nok spille den langt. Og hvis vi prøver at se den ball her igen, så læg mærke til rød ball. Det er ikke helt tilfældigt, eller bare for at sige det, det er overhovedet ikke tilfældigt, at Brine forsøger at placere den røde ball langs med i nærheden af den lange bande, så han kan køre naturligt rundt. Det lykkes ikke helt, for man kan se, at hans stødball ligger tættere på banden, og det vil sige, at han har ikke en rigtig god vinkel. Men til gengæld kan han måske have spillet meget langt og nå den gule ball ned fra den korte bande. Altså hvor han faktisk udnyttede den lidt dårlige vinkel, der var mellem hvide og røde ball. Overvejer et meget tyndt, fint snit på gule ball, men det så ikke til lukken ud. Igen samme problem. Hvide ball ligger lidt tættere ved den lange bande end den røde ball. Spiller måske igen, ja, meget langt. Og det er jo under stor kontrol, det vi ser her. Det er meget svært at spille de her ekstremt lange baller og gøre det meget præcist. Ja, René er i frygtelige problemer her. Det er svært at gå fra gul ball, fordi gul ball ligger så tæt ind i banden, at han har stor risiko ved at få kontra. Og det er derfor, det er vanskeligt for ham at bare at spille rundt, for han skal jo trække sin ball over til venstre langbande, hvis han skal spille. Så han vælger simpelthen at spille rød ball, og det er nok en forbande, og så tvinge sin ball rigtig langt ned ad bordet. Og det gjorde han da bestemt der. Og der er point. Rigtig, rigtig flot spillet af Brian Knudsen. Vi kan se det her, hvor langt han egentlig kommer ned. Se helt ned i hjørnet. Slår næsten en bue på vejen. For at få ballen langt nok op til gule ball. Rigtig flot point. Og han er ikke heldig med oplægget, det er vanskelige sager her. Men nok forsøge at spille en meget flad kvart her fra rød ball med kontraskævt. Det er rigtig svært. Meget svært at gøre præcist. Forsøgt at bruge masser af tempo her, og det tror jeg var måske også lidt af defensiv grunden. Men Brian får lavet en rigtig flot serie på 5 point og udligner til 5-5 i ansæt.
den kontra. Ødelagde tegningen for, for René. Men det var jo, kom simpelthen for tyndt på, på rød bal. Det var meningen, den skulle være gået i, i hullet i mellemrummet mellem hvid bal og blank bande. Igen en bal, hvor Brian Stødbal ligger tættere på den lange bande end en gul bal, og det åbner mulighed for at spille rundt på lang bande og forsøge at gøre ballen meget, meget lang. Man kan se, at han spiller også lidt op i, i toppen for at gøre den ekstra lang. Og det scorer han jo sikkert på her. Tilsyneladende er også en rigtig god bal herfra. Han kan spille fra rød, men der er risiko for kontra, fordi han skal gøre ballen lang. Så han vælger at gå fra gul bal. Lang kvart. Det er svært at gøre præcist. Det ser måske en lille smule kort ud. Og det var den også. Meget svært at spille præcist på den type baller her. Og problemet med den røde ball her, det er at undgå kontra. Det er faktisk et meget fornuftigt oplæg. Det gjorde han. Men den blev lidt for lang. Og jeg tror, det har noget at gøre med den risiko, der var for kontra på mellem rød og gul bal her, at det der ligesom giver den sidste forstyrrelse, mangel på fokus i forhold til at få scoret. Plus selvfølgelig, at den røde bal skulle rammes meget præcist for at få den rigtig korrekte vinkel og og der var afstand fra stødballen. Tynd kvart. Meget fint ramt, undgår kontra her. Meget overbevisende. Se, lige nu er det så fint ramt, at gul ikke når ned og forstyrrer den hvide bal. Også et stærkt point af Brian Knudsen. For så vidt ikke så svært at score med hans problemer her. Han er nødt til at spille med stor kraft for at få banen lang nok. Og når man spiller så hårdt, så er det vanskeligt at spille meget præcis. Også et sikkert point. Et svært point, fordi Brian skal holde på sin bal. Det var ikke løbe for langt fra ham. Men det var jo slet ikke noget problem.
Det ser ud til... Brian her vælger at spille med et trækstød, og så træk rundt fra, når han kommer for tynd på, tror jeg her. Vil han måske komme herned fra hjørnet? Og der er åbenbart point. Der kunne vi rigtig se dommeren, kan man sige, vise sin eksistensberettigelse. Og det var et rigtig godt eksempel på, at altså, ballen er faktisk spillet for kort. Nu kan man bedre se her, at det var helt bevidst, at Brian Knudsen spiller her. Og det kan man se, at dommeren, han er godt klar over, at sådan et point der kan snittes så fint. Og nu har han faktisk ind og tjekke, om de overhovedet lægger pres. Og der kan spilleren så bede om at få lagt ballerne op. Jo, når det er stødball, så bliver det på... Der er hvor han lagde ud fra, og rødball på røds udlægsplads. Så det kan spilleren vælge at få lagt op. Og hvis modstanders spiller havde været involveret, så skulle den være placeret på midten. Og dommeren igen hen og kigge, men den her gang var der ikke point. Men i serie på 4, Brian Knudsen er ved at stikke af her fra René Henriksen. Meget sikkert falder af her fra lang bande. Meget svært. Med trækstød for at få ballen kort nok, men selvfølgelig, hvid ball udgør jo et stort mål, som man siger, nede i hjørnet. Ja, forsøger her at spille. Kommer for tyk på rød. Forsøger at spille tyndt på rød, og så to gange lang bande, og så vende rundt for at nå ned til hvide ball. Men netop fordi den skulle være så lang, så blev den så lidt for, at han skulle helt ned i hjørnet for at få den lang nok, og der kom han så til at komme så langt ned, at den tog forkert bande. Meget svært, man kan se. Brian hæver sin bagende af køen. Det er meget imponerende, at Brian alligevel kan score. Han er selvfølgelig nødt til at spille meget hårdt her. Finde den helt rigtige tykkelse for at undgå kontra på rødballen. Det var rigtig, rigtig flot spillet af Brian. Igen dårlig position med stødballen inde i banden. Forsøger at spille rundt. Finde rødball. Og igen dommeren helt ned at kigge. Og der var ikke point. Jeg tror, den var ekstremt tæt på. Ja, der var næsten ikke plads mellem hvid og rød ball. Faktisk også meget typisk trebande karambole, at ballen sniger sig forbi den sidste ball, som kunne have givet point. Det sædvanlige våben, eller et af de sædvanlige våben, forbande, så
skal komme på rød vand, og kommer lige nøjagtigt for tyk på. Det var også svært, at han skulle ramme. Jeg tror faktisk, at han skal ramme rød bal, for at den kan komme. Han skal ind og have ved rød bal, og så dreje op med effekten, men kommer lidt for langt på. Og så vandt den inden, så... En bal med muligheder, men det er meget svært. Altså, det er jo så en kvart her på langs af bordet. Rød bal, pres i banden. Stød ballen i banden. Meget lidt plads nede ved gul bal. Og det er Brian fuldstændig ligeglad med. Han laver den bare. Rigtig stærk spillet. Rigtig, rigtig stærk spillet. At finde det helt rigtige sted nede på kortbandet, det er ikke tilfældigt, at Brian Knudsen står i semifinalen, og faktisk også er favoritten til at gå videre til DM-finalen. Gå kontra. Og det gør han sikkert. Og igen spiller ballen bagfra. Åbner op og giver sig selv en rigtig god mulighed for at fortsætte scoringen. Flade kvart skal finde den tredje bande meget præcist her. Jeg kan se, hvordan Brian koncentrerer sig om at finde det helt rigtige træfpunkt. Og skruer også her. Og så er der faktisk et sæt ball. En lille smule kontraskæv for at holde ballen flad nok. Og problemet er, at hvis han spiller for rød her, der er langt at nå. Den ligger altså rigtig, rigtig flot. Vi kan jo se, Brian Knudsen har altså det heldige på det her oplæg, at han er venstrehåndet. Det spiller overhovedet ikke nogen rolle i træbandet, om han er højre eller venstrehåndet. Man kan se på hans højre hånd, på den hånd, der holder køen, har han en sort handske på. Og han scorer her, og napper andet sæt. Og den handske, den funktion, den handske har, er at mindske friktionen, hvis man har sved på hænderne. Og alt mens snak om handske, så fik Brian Knudsen meget vigtigt hivet anden sæt i land. Og har nu den gunstige position, at Arne Henriksen er tvunget til at vinde de tre næste sæt for at slå sig igennem til finalen. Det var jo et rigtig flot sæt. Brian Knudsen vandt her med 15-6. Kun i 7 indgange, han spillede med over 2 i gennemsnit. Det var super, super flot. Og han får lagt sig selv godt op på udlægget her. Præcis det, som man drømmer om, når man lægger ud. For at kunne fortsætte spillet og lave en serie. Man kan se meget præcist. Forsøger at spille rød tilbage til en tilsvarende position. Altså den type baller her, hvor stødball og det man kalder ball 2, altså den ball, stødballen først rammer, ligesom ligger parallelt med den lange bande. Så det er meget naturligt at gå rundt, og man kan så øvrigt se her, at gul ball ligger rigtig flot nede i hjørnet, og den kan både komme lige på og fra lang bande og fra kort bande. Kommer så lige på. Forsøger igen at lægge op. Men den her gang
kunne godt se, at man er nødt til at bruge lidt mere fart her. Og det betyder, at rød og hvid ball ikke længere er helt parallel, men han kan måske snit tyndt. Spiller meget sikkert her. Spiller kort og falder af fra den lange bande. Men det er svært for Brian at fortsætte nu. Nu løb han tør for at give sig selv rigtig gode oplæg. Og problemet er her, at han skal trække, og han ligger inde i banden. Det er ikke svært at trække, men det er svært at gøre det præcist. Jeg forsøger at spille rundt. Jeg skulle have fat i lang bande her. Hvis man har spillet hele vejen rundt om bordet. Og kommer simpelthen for tyk på gule ball. Med 4 gode point. René Henriksen er under pres. Bagud 2-0 i sæt. Nede med 0-4. Forsøger han kvart, men han regner den helt forkert ud. Det kommer alt for tyndt på. Så hvide ballen ikke når at slippe væk. En regnefejl. Det er ligesom om, jeg kan mærke på Brian Knudsens kropssprog, at han føler sig rigtig godt tilpas her med foran 2-0 i sæt. Og er godt tilpas med situationen og mener, at han kan hive det her i land. Også meget sikker scoring her. Scoren går kontra, men det gjorde han jo fint. Kan vælge at forsøge at spille, ja, som her, helt ned i hjørnet. Den skal være meget lang, den her. Det skulle den så godt nok ikke, men den blev ikke lang nok. Kommer lidt for tæt på her. Tæt på, men det var strengt taget en afbrænder. Når de to baller, som her ligger parallelt, altså hvid og rød ball, så skal vi nu se her en typisk løsning fra René Henriksen. Går tyndt på hvid ball, og så med lidt skævt. Og så frem og tilbage over bordet, og bang, så er der point. Vi kan lige prøve at se her i gentagelsen. Og så med det, den effekt, så stille og roligt, så arbejder nærmest ligesom en harmonika. Arbejder støtballen sig ned mod tredje ball. Spiller her nok en meget flad kvart. Meget præcist. Spiller også fornuftigt rød ball ned i hjørnet. Point af René.
også meget flot point her. Problemet her er også at undgå kontra. Og det gjorde han jo fint i flere omgange. Fornuftig valg her også til, at ikke kan spille stille og roligt rundt. Det ser lidt kort ud. Det var... Den burde det komme for tyndt på. Det er det, der er galt. For der burde han ikke faktisk have scoret på. Svær valg til Brian. Lav trækstød meget langt nede i bunden af hvidball for at trække og tvinge stødballen til at blive lang nok. Man kom for tyk på, tror jeg. Og så bliver ballen for kort. Jeg ser rigtig flot med håndstillingen her, på grund af, at stødballen ligger inde i banden, hvordan René holder på køen. Han var så her tvunget til at prøve at finde helt nede ved hjørnet, og man kan se, at der mangler lige, kommer lige for langt, og så er der for kort bande, men han var tvunget til at søge helt ned i bunden af banden, for at den kunne blive lang nok. Og det var derfor, han havde risikoen for at gå i kort bande, hvad han gjorde. Meget flad kvart. Skal rammes meget præcist. Men det er jo det, Brian Knudsen er en mester i. Prøv at mærke til her, hvor lidt plads der er om bag ved rødball. Og alligevel finder han lige en vagtig. Meget, meget sikkert. Meget imponerende. Man får lagt sig selv dårligt op. Gode muligheder for at gå rundt fra rød bal, men gul ligger helt forkert. Ude midt på den korte bande, det er ikke et rart sted. Skal få tvinge sin bal helt ned i hjørnet. Og det lyder næsten umuligt, at Brian kunne få den faktisk for lang. Men det er det, når man kommer helt ned i hjørnet, så kan banden ligesom slå sig. Så den bliver faktisk overspillet. Forsøger at trække, men man kan se her, det er næsten en regel, når man rammer halvtygt. Og rødball går ned den ene vej af bordet, og stødball den anden vej, så mødes de igen. Og så kontra er et kæmpe problem i trebandekampbole. Det er en stor hemsko for de muligheder, spillerne har, og det er svært at undgå. De spiller her så rutineret, så de ved nu alt godt, hvornår at der er kontra, og så kompenserer for det, men det er umuligt at undgå kontra i længden. Også her er et eksempel, hvor det var tæt på kontra, men kommer for tyk på.
Jokerings problem her ved at eventuelt gå fra hvid ball på over på den side ved den lange bande, det er, at når hvid ball ligger lige langt fra hvor lang og kort bande, så er der stor risiko som her for kontra. Og derfor så er han nødt til at vælge og snitte den helt tyndt, og det bliver så for tyndt. Så det er simpelthen for at undgå kontra. Så det var ikke nemt. Og det var jo så også spillet defensivt, det er slet ingen tvivl om. Ja, hvis der ikke blev scoret, så skulle Brian have noget vanskeligt at arbejde med. Og så at kigge på en forbande. Man kan se, gul og rød ball ligger tæt sammen, og det inviterer næsten til en forbande, hvis man ellers kan finde en, der dur. Se, René er undskyld, Brian er i tvivl her. Selvom han fører 2-0 i sæt, og foran 6-3, så bliver der stadigvæk ikke givet noget ved dørene. Altså, Brian forsøger at tænke over, hvad han laver her. Forsøger at komme ned bagfra. Eller måske skulle den have været spillet lidt kortere, men man kan se den position her, han har. Der lykkedes det ham, selvom han ikke får noget point her, så lykkedes det ham lige nuagtigt at forvente situationen om. Så nu er det René Henriksens bal, der ligger nede i den anden ende. Og det er rigtig typisk defensivt spil. Og det er også det, der gør, at spillet på det plan her, de spiller her, ved DM-stævnet med 16 bedste danske spillere, der deltager. Det ligger på cirka 1 i gennemsnit. Altså man går ind og laver 1 point, og så kan man ikke lave det næste. Og det viser jo, hvor svært det er. Når så oveni, at de to spillere står og lægger hinanden rigtig dårligt op, og det er de dygtige til, rigtig dygtige til, så er det klart, at det er rent mentalt er utrolig belastende. Man ved, man kan score massevis af point på de åbne baller, men når man slet ikke får åbne baller, så er det en meget sej kamp. Og det er karakteristisk for trebande karambole, at det er meget mentalt krævende. Nu kan jeg trække fra rød. Men lige nuagtigt kommer for tyndt på og bliver for kort. Så spillet kører meget træt i øjeblikket. Dårlige oplæg til begge spillere. Men det er jo klart, at René Henriksens våben er at prøve at trække tempoet ud af kampen og forsøge at kvæle Brian i et dårligt oplæg, og det hjælper jo meget, at man kan få sådan et heldigt point her. Så jeg undgår at kontra i første omgang, men ikke i anden. Og alligevel for fattig rød bald. Meget, meget heldigt. Jeg kan sige, hvorfor ser René Henriksen ikke undskyld her. Det er, fordi det er så åbenlyst. Og spillerne kender hinanden så godt, så det er ikke, fordi René er uhøflig, men det gav sig selv. Jeg kan se en mærkelig benstilling her, fordi han skal støde fra midten og ud. Og det er et rigtig flot stød her med, hvor han dubler banden
Vi kan lige prøve at se den i slow, der kan vi rigtig se. To gange lang bande. Kort bande ud til rød. Meget sikkert spillet. Og specielt når man tager i betragtning den meget dårlige stilling, som Brand Henriksen havde her. Svært oplæg med hvid ball ind i hjørnet. Forsøger at spille kort i forhold til rød og bakke op. Og der bliver den er for tynd ramt. Man skal også undgå kontra dernede. Det var meget svært. Man kan også se her et eksempel på håndstillingen, når støbballen ligger inde i banden. Det er faktisk et ganske fint oplæg. Kan gå naturligt rundt fra rød ball. Det gør han jo også usvigeligt sikkert. Men prøv indenfor ikke. Giv sig selv et godt oplæg. Forsøg nok at spille en forbande. Jeg kan også se, at han har også en dårlig position ved bordet. Det er nok grunden til, at han slet ikke lykkes her, han kommer alt for tyk på rødvalg. Den skulle være tyndere på, så den kunne nå tilbage til den lange bande. Den kom så tyk på, at støbanden faktisk bare fulgte med den røde bal væk fra banden. God bal her til René. Den brænder han faktisk og var tynd på hvide ball. Man så også, at René så lidt spekulativ ud. Er ellers rigtig pænt med i det her sæt, men på Brian Knudsen, så gælder det jo nok om at slå til på de gode oplæg. Forsøger at spille rundt herfra. Og rød ball. Den tror jeg ikke kan bakke op. Og en lille smule for tyk på her. Det ser også svært ud. Det er i princippet en åben ball. Men man kan se her efter tredje bande over at finde en rød ball. Det gør han jo rigtig, rigtig flot. Det er et utroligt flot stød her af René Henriksen. Det var ikke nemt at ramme præcis på tredje bande for at finde en rød ball. Skal nok spille en kvart her. Tyndt på venstre side af hvid bal, og så med effekt i højre side af gul. Nej, han spiller forbande. Jeg tror ikke på, at det er ude, det der. Vi kan også se, hvor Brian Knudsen kommer ud af sin stol.
se. Ja, han kommer til, at der skulle have været kort bande inden hvidbal. Han kommer direkte på hvidbal, og det vil sige, at der bliver kun to bander, inden han rammer rød. Og som sagt, Brian Knudsen føler sig stadigvæk rigtig ovenpå. Han ryger ud af stolen som en raket. Brian forsøger noget meget svært her. Trækker tilbage i lang bande for at spille på tværs af bordet. Ja, se her. Og det er, han er faktisk meget uheldig. Lige på at se. Får den i langsomhed. Får den heldigvis i slow motion. Men se her. Kommer simpelthen for langt ind i hjørnet. Skulle bare have ramt lige lidt tidligere. Og så får den lige nøjagtigt for meget effekt. Det er altså et fremragende forsøg fra Brian Knudsen her. Forsøger at finde hjørnet. Det ser lidt kort ud. Tyk på hvide valg. Brian spiller nok en flad kvart fra rød valg med lidt kontraskævt. Den flade nok, og den var der. Men vi kan se, at han rammer så tyndt på, det var meget tæt på, han ikke fik point her, men kommer så tyndt på, at han kommer til at lægge sig selv dårligt op. Og spille kvart fra gul bal. Prøv at holde på ballen, men den var faktisk noget langt fra. Det var nærmest overspillet. Forsøger at spille rundt her. Problemet er, at hvidbald ligger langt væk fra den lange bande. Så er det svært at kontrollere. Han hænder sig står og skygger for det hele. Men han fik scoret her. Så spillerne føles rigtig pænt ad her i tredje sæt, hvor pointene kommer meget træt, men det er på grund af de meget dårlige oplæg, spillerne giver hinanden. Meget taktisk. Er der en rigtig fornuftig bal til René Henriksen, tror jeg. Spiller helt naturligt rundt. Men det er ikke præcis nok. Og René ryster også lidt på hovedet. Det er den type baller, han skal slå til på.
spiller på nok på, han spiller på tværs her, skal meget langt ned af den lange bande for at vende ud og op til rød bal. Men han kom for langt ned. Han kom helt ned i hjørnet. Man skal også undgå kontra her med gul bal. Det er jo det. Der er mange problemer i det her. Ja, René kigge på en forbande. Dels så kunne han ikke nå den. Dels meget kort afstand fra kuglebanen ind til banden. Og det er ikke så godt. Så søger jeg noget at spille rundt fra hvid bal. Og selvom man overhovedet ikke laver den, så forsøger han nok at lægge dårligt op til Brian. Det lykkes dog overhovedet ikke. Brian får en bal med gode muligheder. Og gode muligheder, det vil sige, at Brian faktisk går rundt og vælger mellem forskellige rigtig gode løsninger. Han vælger faktisk at gå fra rød bal. Han kunne også have valgt næsten begge sider af gul bal. Og der kan man sige, at spilleren vælger det, han føler, giver ham den bedste mulighed for at score. Selvfølgelig, og jeg håber, han også på et godt oplæg, og det løser overhovedet ikke her for Brian. Det bliver svært. Spiller nok på tværs her. To gange lang bande, og så over at finde tredje bande og rød bal. Og det gør han meget præcist. Rigtig flot stød her, Brian Knudsen. Et stød, der rigtig demonstrerer den klasse, som Brian har. Jeg kan Brian vælge, og det ser det også ud til, at han kigger på en forbande på rød bal, og så tilbage, altså duble den lange bande. Og problemet her er ikke at gøre det, problemet er at finde den gule bal præcist. Og tæt på kontra. Men det gør han bare, det er super flot spillet af Brian. Virkelig, virkelig flot. Vi ser den meget bedre her. Og så er der masser af effekt. Så hvidbald slår ud til lidt tyndt, men stadigvæk meget flot spillet. Spiller på venstre side af gul her. Kort lang, og så skal den komme ned fra det hjørne, vi kigger fra. Og Brian er også. Det var et rigtig godt oplæg, men tre gode point. Brian er ved at stikke af med det hele nu. Mangler fire point for at sikre sig en plads i finalen om det danske mesterskab i trebande karambole. Ja, det er ikke nogen dårlig valg her til René. Faktisk tilsvarende som Brian lige havde her. Jeg skal så komme fra kort bande.
Og det gør han også. Skal her trække sin bal tilbage i langt vandet, var meget tæt på kontramanden. Alligevel en sikker scoring af René Henriksen. Så René, han hænger på. Spiller måske på ydersiden af hvid. Ja, det gør han. Men rammer den for tykt. Og for kontra. Det er simpelthen fejlen her, han rammer for tykt på. Man kan også se, at den er ved at blive for kort for ham og alt muligt. Og hvid bal kommer og sætter fuldstændig den stopper for det hele. God bal til Brian. Meget tynd på rød bal. Skal undgå kontra. Det gør han jo fint. Sikker point her. Og det ser ud som om, at Brian, han ærger sig over det oplæg, der kommer. Og det er heller ikke godt. Forsøger at spille ned i kort bande og ligesom spille på langs af bordet. Meget, meget svært. Det er uhyggeligt tæt på. Uhyggeligt tæt på. Og Brian vil næsten ikke forlade bordet. Det er den type ærgelser, man hurtigt kan få mange af i træbande karambole. Man er jo et super flot stød, som er så tæt på at komme, og så alligevel giver jeg ikke på den. René forsøger meget præcist at beregne sin forbande her. Hans problem er, at han ligger langt nede af banden, så han skal helt ned i hjørnet præcist, og det gør han. Det er rigtig flot spillet af René Henriksen. De spiller det er rigtig gode til de her forbander. Det var tæt på, men et lille smule for kort. Men han giver da problemer til Brian Knudsen. Man kan se, hvordan Brian vandrer rundt.
Det er svært at se, om han går fra hvid eller... Undskyld, fra gul eller rød. Det blev så rød. Hun går kontra. Det er fænomenalt spillet. Simpelthen, det er ren verdensklasse. Prøv at lade mærke til her. Går over og finder modstående, lang bande, og så meget tykt på. Det er fuldstændig kontrolleret. Rigtig, rigtig flot point her af Brian Knudsen. Og selvom spillerne følges ad, så er det hele tiden som om, at Brian er et skridt foran. Skal spille en meget præcis kvart her. Skal finde hjørnet nede bagved. Rød bal. Og Brian vender sig væk. Han laver jo pointet, men giver sig selv et rigtig dårligt oplæg. Vi ser her, han scorer jo meget sikkert. Og så ser han, hvad der kommer. Vender sig væk og ærger sig, fordi nu har han matchball. Men han har givet sig selv et rigtig dårligt oplæg. Et point fra en plads i finalen. Forsøger at spille meget fladt på langs af bordet. Men den bliver ikke lang nok. Spiller bevidst. Hvidbald så hårdt, at selvom han ikke scorer her, så render hvidballen ned i den anden ende af bordet og gør det svært for René. René er fuldstændig presset op imod matchball. Meget dårligt oplæg, stødballen ind i banden. Det ser meget, meget svært ud her. Forsøger en forbande. Flot dessin. Skal rammer på den forkerte side af hvid ball. Bliver lidt for lang. Og igen har Brian matchball. Han griner lidt, han synes det ser svært ud. Faktisk ikke klar over, hvad det er. Det er et eller andet på tværs. Han forsøger en kvart fra gul bal. Utrolig tæt på. En centimeter ved siden af på matchbal. Det bliver lige kort nok. Se, den sniger sig lige forbi rød bal. Og igen samme situation for René. Men faktisk er en fornuftig bal, kan spille kvart fra rød bal. Den laver han også meget sikkert. Det ser der også ud til, hvis han kan undgå kontra her, at der også er en. Det kunne han ikke. Han vælger at gå fra bidball. Undgår fin kontra her.
scorer sikkert meget flot point. Meget sikkert spillet. Men han giver ikke sig selv noget godt oplæg. Men op forsøg at spille. Meget flad fembande. Trække sin bal over i venstre langbande. Og så rundt og finde rød bal, og det gør han. Og Nets spiller virkelig godt lige nu. Nu mangler han faktisk kun 2 point i at nærmest 20 stjæle det her sæt fra Brian Knudsen. Som bare en centimeter fra at lukke for et kort øjeblik siden. Og det fortæller jo virkelig om, hvordan det her sætspil i trebande, det er ren sprint. Og det kan muligvis spille en kvart for rød på højre side af rød. Så ned og finde hjørnet bagved. Ved hvid bal, ja, det forsøger han her. Meget flad, helt ned i hjørnet skal han. For at undgå kontra. Og det gør han. Og så har vi en stilling, 14-14. Begge spillere er 1 point fra og tage sættet. Og René er kommet til at lægge sig selv rigtig dårligt op. Forsøger at spille noget. Måske på tværs fra hvid. Det gør han. Han mangler tredje bande her. Og den laver han. Det er et fantastisk stød, som René får lavet. Hans 20 stjæler her, 3 sæt. Men det stød, han lukker på her, det er så flot spillet. Og viser, hvor berettiget det er, at René er med i den her semifinale. Så får reduceret til 2-1 i sæt. Og Brian var en centimeter fra matchball. Sådan er det. Og René scorer sikkert på udlægget. Spiller han en kvart fra hvid bal. Det er meget præcist spillet. Det kan være den serie med 5 point, han lukkede 3 sæt med. Har løsnet lidt op for René spillet. Søger at spille rundt fra kort bande. Aktivt. Fornuftigt oplæg. Så er en god vinkel. Selvom René dækker skjulet. Meget sikkert point her. Og se den måde han rammer meget tyk på. Vi ser det er noget bedre her. Stille og roligt med tempo for giv sig selv et godt oplæg. Stensikkert midt i maven på rød bal.
også en god kvart her. Og igen, meget tykt på. Det ser virkelig ud til, at René han har fået fat i spillet her. Det ene ting er, at han scorer, men det er jo lige midt på. Det er et tegn på stor sikkerhed. Der er også der er sådan en rigtig god mulighed her. Meget, meget godt oplæg. Spiller meget tyndt på rød for at undgå kontra. Nu skjuler René lidt for os, men han vil forsøge at spille, rundt fra på rød bald, og man kan se, at han hæver bagenden af køen. Han vil tvinge sin bald ind i meget tidligt ind i en gangbande, og det lykkes. Det er et rigtig flot stød her af René. Han overvejer her at duble den lange bande, så får bande med tre bander inden. Skal få det til at passe med, at gul bal slår rigtigt ud. Ser ud til, at der er for lidt effekt i. Men en rigtig flot serie på 6 point. Over en tredjedel af pointene, han skal bruge i fjerde sæt. Så det er faktisk, René afsluttede jo tredje sæt med en serie på 5, og her lægger han sig ud, umiddelbart efter man passerer på 6. 11 point i 2 indgange. Det er voldsomt. Så Brian Knudsen er godt klar over, at det er ikke nemt. Der skal kæmpes for tingene her. Nu går kontra, score. Sikkert. Se, hvor svært det er. Ligger inde i banden, og svært at kontrollere. Gul bal ikke giver kontra. Det er et flot point af Brian her. Også meget svært. Helt fint på gul bal. Flot point. Problemet er her, at der ingen bande er nede ved gul bal. Forstår jeg alligevel at trække rundt i en kvart her. Det gjorde han ikke. Han spillede med kort bande først. Og prøvede med trækskiv og trække banden langt nok, men der manglede ikke meget, men det var også vanskeligt at gøre præcist. Men Brian fik reduceret til 2-6. Det var også meget svært det
og prøve at finde den. Der var den, der er jo næsten ingen, den tredje bande, der er næsten ingen plads over ved rød. Og det... Men han får afleveret Brian Spattel helt nede i et fjernt hjørne. Brian nok forsøger at spille en meget flad kvart. Men der er langt ned til rød bal. Og det er faktisk utroligt, at Brian kan få den for kort. Det var næsten ikke muligt, at den ikke åbner sig nok op til at få fat i gul bal. Forsøger måske at spille på langs af bordet. Med kontraskævt, og så få ballen til at strække sig. Og det er fantastisk, simpelthen fantastisk spillet her af René Henriksen. Rød ball ligger ganske vist pænt. Udgør et stort mål, men at få dirigeret stødballen derned, det var rigtig svært. Meget pænt spillet af René. Står og kigger på og spiller en kvart meget tynd på rød ball, og så finde hjørnet bag ved hvid. Og det gør han meget sikkert. Bringer sig foran med 8-2. Også en god mulighed her til, og det hvis han ellers kan få bare lang nok. Ja, det kunne han lige nøjagtigt ikke. Og stakkelsbrænden ligger frygteligt placeret derinde i hjørnet. Fratager ham en frygtelig masse muligheder med at trække ballen. Spiller fra Google-banden. Han er måske duble banden fra lang bande. Og det så jo lidt mærkeligt. Vi kan se det bedre her. Han kommer til at ramme helt ned i hjørnet. Og så dør ballen og simpelthen følger. Ja, han ramt måske 1-2 centimeter før, så havde der været point. Men det var ikke heldigt. Vi kan se, og det hæver køen meget, skal trække fra hvid ball. Og forsøger at spille en kort kvart. Og får ikke trukket nok. Kommer lige på rød. Der er kun to bander. Jeg ser, hvordan han hæver køen. Og han går også for tynd på hvidball. Han skulle undgå kontra. Der var mange problemer i det stød. Det er der også i det her stød.
Det er vanskeligt for Brian. Jeg forsøger i hvert fald at gå fra. Og gul bal. Det er svært det her. Undgår kontra. Og vender op, og det er, jamen det er fantastisk spillet. Det er verdensklasse, simpelthen. Det er verdensklasse. Prøv at se her. Over, og så finde den rigtige vinkler, og så køre op til rød bal. Det er fantastisk spillet. Og Brian er jo under pres. Før 2-0 har havde to matchballer, men før nu kun 2-1 og er bagud. Forsøger at spille meget flat. Og finde gul bal. Og det var strengt ikke heldigt. Vi kan måske bedre se det her. Ja, hvis hvidballet kommer her og får fat bagfra på kort bande, så vil den gå lige direkte op og score på gul bal. Et meget frisk forsøg fra Brian. Spiller her en kvart fra hvid bal. Skal holdes meget flat. Man kommer alt for tyndt på. Man kan se gul bal, den er jo faktisk en gang i nærheden af rød bal. Han kommer alt for tyndt på den hvide bal. Meget flot troet af Brian her. Træk over tidligt i langbandet for at få ballen kort nok. Og rammer stensikkert på gul. Spiller her en almindelig tønd på gul og fembande. Også meget sikkert. Fået lagt sig selv godt op. Jeg spillede en helt naturlig bal, naturlig kvart og gul. Så meget sikkert at få afleveret den gule bal ned i et hjørne. Måske knap så man kan se her på gul bal. Som helt bevidst bliver spillet over i hjørnet. At det er ikke for, at Brian kan spille fra den gule bal, men hvis han ellers kunne gå fra rød bal, så ville den gule bal, altså en bal, der ligger nede i hjørnet, udgøre et rigtig godt mål. Endemål. Brian skal have undgået kontra. Vi går helt tyndt på, så rød ikke går ned i gul bal. Men det var forstyrrende nok til, at det var svært at få lavet den her lang nok. Når Brian får reduceret til
til 6-8, og jeg kom godt med i det her. Sæt. Også her er det meget tydeligt, at vi er i en semifinale, der bliver virkelig tænkt over tingene her. Man har et dårligt oplæg. Kan ikke gå naturligt rundt på hverken rød eller hvid. Forsøger nok her at spille ned i kort bande, og så ser man, at man kan finde de sidste to bander op ved rød bal. Det er svært. Og så en flad kvart. Den bliver alt for kort. Brian er nok næsten tvunget til en forbande her. Og skal nok ramme meget tyndt på ydersiden af den røde bal, for at det kan blive til noget. Og det er svært. Han ramte faktisk ydersiden, men det blev for tykt. Og man kan så se den effekt, som hvid bal har. Det er noget over ramme. Eller han ramte måske så tyndt, at den gik ind og tog kort bande. Det var lidt svært at se. Meget tæt på i hvert fald. Og René har store problemer. Der er ikke nogen gode vinkler, og stødballen ligger inde i banden. Det er meget hårde vilkår. Typisk trebande kampbold. Og skulle forsøge at score fra meget, meget vanskelige positioner. Forsøge at have spillet på tværs. Og det lykkes for ham. Det er virkelig godt fundet. Flot, flot point af René. Undgår kontra. Dommeren er inde og kigge. Det tog en fin snit, men der er point. Og næste år kigger på den tredje bande. Punkter på den tredje bande, han vil forsøge at spille. Kort lang bande, og så over til modsatte lang bande. Ligesom holde på sit stødbal. Og så finde det rigtige punkt. Og det gør han også næsten. Meget tæt på. Vi kan se her i virkeligheden, hvor tæt det er. Jamen det er jo 1-2 cm længere, så er der point. Brian spiller han flad kvart, og eller gør han det, spiller han rundt på bordet. Nej, jeg tror det er kvarten. Og jeg skal ikke sige, det er ufattelig svært at finde rød bal der. Og det gør han bare. Et super flot stød. Vi kan se det her, fordi når ballen bliver spillet så flat, så den mindste afvielse, og så går den et helt andet sted hen, end der hvor hovedballen lå. Det var meget præcist spillet af Brian her. Ligger meget tæt.
også sikker point. Og Brian var bagud 0-6 og 2-8. Man har virkelig fået kæmpet sig tilbage. Har næsten udlignet. Det er vanskeligt her. Problemet er, at han kan meget nemt spille fra rundt fra gul valg på venstre side af gul valg. Men så vil gul valg helt automatisk rende over og flytte og lave kontra på rød valg. Og hans problem her er at undgå det. Og det kan han næsten kun ved at spille meget, meget tyndt på gul valg, så den ligesom går bagom om rød valg. Og det er derfor, det er virkelig, virkelig vanskeligt for ham. Altså, han går op og ned i stødet, og ja, det er svært. Ja, han gør det alligevel. Se, han spiller jo meget fint gul valg bagom. Og se, hvor uheldig han er. Han løser det tekniske problem, at få gul væk og undgå kontra. Men det er så forstyrrende, at, og det er jo heller ikke heldigt bestemt på Brian, at den lige render i hullet der, men det er igen meget typisk for trebente, og det er det, der er så svært, at når han i den grad skal fokusere på at få gul valg væk, så mister han koncentration på at ramme præcist ned til den røde valg. Det var det, der skete. Og det er for eksempel langt nok her. Han skulle også være ekstremt lang, men han kommer ikke tyk nok. Han rammer langt bande for tidligt. Og får slet ikke den længde på, han skal. Men det blev det et utroligt lige fjerde sæt her. Spiller måske rundt fra gul valg. Men den bliver for lang. Fornuftig valg her til René. Overvejer lidt, hvad han skal gøre ved rød valg. Har flere muligheder for at han kan både spille kort og komme fra lang bande ned. Det er det, han vælger at gøre i øvrigt. Men den går i hullet. Det var ikke præcis nok. Og man kan se typisk Brian. Hans indstilling til spillet. Han ryger som en raket op af stolen der. Og det er jo også frustrerende i billard, at over en del af den meget mentalt krævende situation, det er at spille trebandet i det hele taget, er, at man sidder i stolen og kan ikke gøre noget som helst, når modstanderen er der. Det er jo ikke ligesom i boksning, hvor man kan slå igen. Her er man pænt nødt til at vente meget tæt på her. Men træband er som sagt det sværeste form for billard, og man kan se også bare her, altså, hvordan René han
står og kigger vinkler og skal beregne og meget præcist i det her tilfælde skal han forsøge at finde set hvor vores side højre side er rød ball og falde ned på hvid ball. Det er svært. Kommer lige nok det forkert. Jeg lige vil måske være heldig, men det hopper simpelthen en halv ball forkert, eller en ball forkert. Det bliver ikke langt nok. Også en svær ball her. Jeg måske spille en flad kvart fra rød. Det ser det ud til. Effekt ind i kort bande, og så træk ballen tilbage til ind i en lang bande, og træk ballen til kort bande, og op til gul. Og det er jo stensikker spillet. Meget flot point. Stille og roligt. Vil nok spille rundt her fra gul. Det vil han ikke. Det bliver fra rød ball, og det bliver nok ned i kort bande. Spiller en kvart på flad kvart på langs af bordet. Meget svært. Men det gør han da bare. Super flot spillet af Brian Knudsen her. Flade ballen godt ud, så det passer. Men ikke noget rart stød her. Rød ball ligger forkert. Jeg vil muligvis forsøge at spille på tværs. Forsøger at spille meget kort fembande. Og problemet er, at rød ball ligger så langt væk fra hjørnet. Det var det, jeg nævnte, at rød ball ligger forkert. Han forsøger at spille, den bliver også for langt for ham. Han skal jo helt ind i hjørnet her, for at slå langt over, langt nok over til rød ball. Ja, Brian har, som sagt, efter at være bagud, bragt sig foran her med 10-9. Meget tæt afslutning her på fjerde sæt. Svært oplæg. Forsøger også, den ramte lidt for tyndt. Men hovedformålet var nok også i virkeligheden at forsøge at dække af for Brian. Og det ligger heller ikke optimalt med støvballen ind i banden. Og ikke nogen på den måde åben ball, men Brian forsøger her at gå på langs af bordet. Spil to gange kortbande. Og det gør han. Det er et fantastisk stød, han laver her. Det er helt vildt. Det var utrolig svært at lave det præcis nok. Og man kan se, Brian er godt op at køre, han vandrer rundt på bordet, men det er så også på de her, man kan se. Der ligger en rigtig fornuftig ball rundt fra gul ball, der er bare et problem. Der er ingen bande oppe
Det røde bal. Men han prøver nu alligevel. Og det betyder, at det skal rammes utrolig præcist her, hvis det skal lykkes. Og det gør han bare. To fantastiske stød af Brian Knudsen. Prøv at se, der er jo slet ingen bande heroppe på rød bal, og han finder den alligevel. Vildt godt spillet. Jeg må sige, det er meget publikumsvenligt, det Brian præsterer lige i øjeblikket. 3 point fra en plads i finalen. Går rundt her fra gul valg. Spiller måske kort. Skal undgå kontra, det gør han også. Og så falder ned op på rød valg. Ja, sådan. Også flot spillet. Og bakker meget præcist op på rød. Men han får lukket sig inden her. Kigger lidt væk. Det skal vi have et kunststød mere? Man kan virkelig se, at Brian er oppe at køre her. Han kan lukke det finalen. Forsøger at spille på tværs. Og det gør han, det lykkes for ham. Det er fantastisk spillet af Brian Knudsen. Prøv at se her. På tværs og så over og kommer over for hjørnet. Og det er bevidst. Ingen tvivl om det. Det er ekstremt godt spillet. Så er der matchball. Den tredje matchball til Brian Knudsen. Jeg tror, han spiller en kvart herfra fra gul. Og det laver han. Brian Knudsen er i finalen. Han vinder med 15-9 her i fjerde sæt, og det var en serie på 5 point med nogle super flotte stød. Det var snart den nemmeste af dem her. Vi ser jo øvrigt, at afslutningsspillen, vi ser jo øvrigt, at Brian spillede med 1,2 og Van Herrings med knap 0,900. Så favoritten gik i finalen.